Vi er her på auktionen i Florida, hvor at man kan se alle de nyindfangne mustanger. Planen er, at vi køber 4, måske 5 mustanger og tager med hjem, så vi kan gå i gang med at træne. Det er en meget svær udvælgelsesproces, fordi selvfølgelig har vi lyst til at tage dem alle sammen, men vi er nødt til at kigge på knoglestrukturen og på, hvordan deres krop er udviklet, om der er nogen, der er klar til den her lidt intense træningsproces, der skal ske. Her kan I se alle de nyindfangne vilde mustanger. Det er de 5, som vi hentede i går, som vi skal til at starte med at arbejde med i dag. Det er fantastisk. De er allerede rimelig velafbalanceret. De har fundet hinanden i flokken, og de er ved at falde rigtig, rigtig godt til. De virker ikke meget skræmte. De spiser, de drikker. Det er meget, meget fint. Jeg glæder mig til at komme i gang med at arbejde med vilde heste igen, fordi at det er dem, der har den helt sande hesteadfærd. Det er dem, der snakker det reneste sprog. De er ikke på forhånd blevet præget af mennesker. Det er første gang, han overhovedet bliver trænet af mennesker. Dygtig. Ja. Dygtig. Han er lidt stresset over at være herinde. Lidt utryg. Smasker allerede lidt, kan jeg se. Jeg prøver bare lige at fortælle ham, hvor han må være, hvor han ikke må være. Jeg gerne vil have, at han er nede i den her ende. Jeg tager territoriet. Dygtig. Dygtig. Åh, så dygtig. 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 Åh. Dygtig. Begynder han at forstå det? Dygtig. Rigtig. Prøv at vise ham, at han skal være hernede i det her hjørne. Han begynder så småt at kunne forstå det nu. Dygtig. Det er meget fint. Det er ikke fordi, det skal være en skammekrog, han skal være i. Det er faktisk et helle. Et sted, hvor han kan være tryg. Jeg vil hellere have, at han står stille, end han løber rundt i flugt på hele banen. Dygtig. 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 Fin lyd. Den lyd kommer kun fra hesten, når de faktisk er afslappet. Tyder han er begyndt at forstå det her. Og han er ikke meget skræmt i det. Han spørger lidt, om han må komme ud af det her hjørne. Men som leder her, så er jeg nødt til at sige, at det er mit territorium, og han må være der. Igen, han smasker. Poster. Super. Ja, du er flot. Dygtig. Oh. Dygtig, dygtig. Dygtig. Spiser. Super. Dygtig. Oh. Det er jo lidt
Han tænker over det. Ja. Advar mig lidt. Han advarer mig. Han siger, at jeg går lidt over hans grænser. Han føler sig lidt presset. Så han sagde, at hvis jeg rørte hans bagpart, ville han sparke. Han viste mig, at han sparkede ikke. Han er rigtig, rigtig sød. Han snakker bare. Dygtig. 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 Se, han har det. Han synes, det er meget, meget svært med berøringen. Men jeg har alligevel fået meget, meget lov. Dygtig. Dygtig. Han har haft en skræmme heroppe. Og alligevel får jeg lov at røre ham. Det er meget fint. Dygtig. Ah, det er svært. Det er meget svært. Han smasker. Heste smasker, når de underkaster sig. Når fødderne gør det, vil man se fødder. Gaber med hele munden og tungen ud. Dygtig. Jeg snakker med ham, inden jeg rører hans bagpart. Jeg fortæller ham, jeg kommer nu. Dygtig, dygtig, dygtig. Han kan høre mig, jeg er bagved ham. Dygtig. Så flot. Dygtig. Ja. Fint. Han er ikke aggressiv. Han snakker bare. Han fortæller mig, at han er ikke klar til at røre hans bagpart endnu. Prøver igen at spørge ham, må jeg? Dygtig, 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 dygtig. Fortæller ham, jeg kommer. Dygtig. Flot. Dygtig. Dygtig, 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 dygtig. Han ser mig. Han vender hovedet om og ser, at jeg kommer. Og siger, okay, jeg accepterer det. Dygtig. Ja. Dygtig. Igen, han har et stort sår hernede. Har haft i hvert fald. Dygtig. Meget, meget flot. Løver og andre rovdyr, de angriber hestene bagfra. Så det her, det er de steder, hestene fra naturen allermest. Og jeg får lov at være her. Han har aldrig været i hænder før. Han kom i går, og jeg får allerede lov at røre ham her. Det er helt utroligt. Hvad betyder det? At han søger det. Han søger at finde trygheden hos mennesker også. Så det er helt fantastisk, at jeg får lov til det, jeg får lov til. Dygtig. Når man tænker på, at det er et helt vildt dyr, vi har med at gøre, så vil det svare til, at det var et rådyr i Danmark. Det er utroligt. Han tænker meget. Han rykker sig hurtigt. Han siger også lidt fra. Dygtig.